Ja, så fik vi også sommerferie. Det er uge 33 midt i ugen, og det er vores første uge af vores sommerferie. Vi ligger nu på Lærkelunden Camping nede i Sønderjylland, nærmere betegnet Ringenæs. Vi er 11 km fra grænsen, den dansk-tyske grænse i Kruså. Der er cirka 3-3,5 km over til Gråsten, og så er der vel en 5 km til Sønderborg på Als. Men når man sådan lige kigger rundt her, så kan man jo ikke se, at skolen faktisk er startet igen her, fordi der er godt nok rigtig mange, der ligger dog mest tyskere og hollændere. Og vi ligger lige ned til Flensborg Fjord. Campingpladsen er lige her, hvor jeg står nu, og det er vores telt, vi har lige der. Så har man faktisk et meget godt view ud over det meste af campingpladsen. Det måske er lidt svært at se, som jeg nok skal vise lidt senere, det er, at den ligger lidt i etager på noget af det her. Men som I kan se, så er her faktisk rigtig mange campingvogne og mobile home stadigvæk. Og der har vi fjorden nede, og vi kører lige videre rundt her, sådan her. Men som I måske også kan høre, så er her fantastisk stille og roligt her. Jeg vil nu prøve at give en lille overview af, hvad man kan opleve her. Og når jeg siger lille, så er det nok ikke så lille endda, fordi der er faktisk rigtig mange muligheder her på campingpladsen. Der er mange lækre faciliteter. Så jeg håber, I har lyst til at følge med her, selvom at den måske ikke kun lige bliver 3 minutter, den her video. Her har vi så fjorden, og vi tager lige og starter med et view ud over den her. Over mod Broager, det der, at vi kigger nu. God badebro ud. Og hvis ellers man har lyst, og der er plads, så er der simpelthen det første parket på søbredden her. Så super lækkert. Har også mulighed for at lege både kanoer og sit-on-top-kajakker. Der er både enkelt- og toer-kajakker, så at man har alle muligheder for at komme ud og få sig lidt vand under fødderne her. Man kan også lege subboards. Dem kan jeg vise lidt senere. Den sti, der går her langs med søbredden, det er faktisk en del af gendarmerstien. Og den går selvfølgelig begge veje her. Og hvis man har mod på det, jamen, så kan man faktisk tage den hele vejen til Tyskland og over med en af de mindste landegrænser, der overhovedet er her på den her rute her. Her der er den ene af de 2 servicebygninger med både inde og ude til at vaske op og lave mad og alle sådan nogle ting. Der er både bad og toiletter, der er familiebade, der er bad til børnene, som kun er til dem. Og så er der lige her ved siden af, hvis vi kigger her, så er der lige et sted, hvor man kan købe grøntsager, kartofler, alt sådan noget fra lokale. Og så er der vaskeplads eller serviceplads til autocamper. Der er sådan en camper clean, hvor man kan få renset sin toilettank, så man ikke selv skal stå med det. Der er hundevask. Og lige her ved siden af, der er boldbanen. Og vi har nu oplevet 2 gange, at der er holdt sådan en food truck her på lørdag og tirsdag. Lørdag der var det sådan noget thai-mad, og i går der var det sådan noget chicken-mad. Og der skulle også nok komme en fiskebil her med fiskeretter i dag. Jeg så lige der på ledet her, så kunne jeg lige vise det her dobbelt badeværelse der er her. Og der er 2 bruser, der kom lyset. Og sædeplads, toilet, hårtør, sådan et godt familierum. Her der er lige et af de toiletter, der ligger på ydersiden af bygningen. Der er god afsætningsplads, der er spejl og håndvask. Og så er der en brusekabine der. Og sådan helt generelt, så synes jeg faktisk, at der er pænt og ordentligt. Der bliver der gjort rent flere gange om dagen her i hvert fald. Selvfølgelig kan man sige, at kommer man lige, når
de har været slået græsset, og der så kommer græsmænd, ja, det kan man jo nok ikke helt undgå. At der så kommer lidt på gulvet også. Men det var sådan rundt på den nedre del af pladsen her. Ja, og så kom fiskebilen her, nærmest lige som vi stod her. Men lad os gå op og starte med begyndelsen. Og så kommer vi faktisk også lige forbi legepladsen, som er lige på den anden side af boldbanen her. Og selvfølgelig lige nu, når jeg skal filme, så er der ikke nogen børn her, men den er ellers rigtig godt besøgt her. Ja, så begynder vi at være heroppe af. Der har vi bommene og receptionen lige fremme og vejen. Men inden vi kommer dertil, så kan jeg lige vise, at der er 2 ladestandere her. Så man kan sagtens få ladet sin bil op, og det er med Spiri-appen. Og det er timebaserede priser, lidt ligesom når vi har spotpriser derhjemme. Og de står lige der. Men lad os gå ind og sige hej inde i receptionen og kiosken. Kigger lidt i receptionen her. Henrik står om bagved. Og jamen det er jo her, man melder sin ankomst og sin afrejse. Og vi går lige ind ved siden af, og så er kiosken herinde. Og der er også lige sådan et sted med brochurer, man bare går ind og tager. Og jamen her, det er jo ligesom en hvilken som helst anden campingforretning. Eller ikke camping, hvad siger jeg? Jo, campingplads, kiosk. Der er lidt af alt her. Der er både tilbehør til campingpladsen, og der er lidt madvarer, og vin og øl, og alt sådan noget, mælk. Og man kan selvfølgelig også bestille brød her til næste dag. Men lad os gå ud igen her. Herude på gårdspladsen, det er sådan, hvad kan man sige, det er knudepunktet for det, der er heroppe på det øvre plan. Og det vil sige, det er også heroppe, man kan hente gas, og det er her, man kan lege subboards. Og hvis vi lige kigger rundt her, jamen så er der deres egen bolig, og så er der svømmehal her indendørs. Jeg prøver at gå hen og se, men jeg tror ikke, jeg går ind og filmer, fordi GDPR og alt muligt. Men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan. Der er nemlig også lidt fitness, og jeg går lige ind og kigger. Der er airhockey, og så det her lille fitnessrum, hvor der er et løbebånd, der er en motionscykel, og så er der lige en cross-trainer. Og jeg kan høre, der er nogen inde i svømmehallen, så den får I bare udefra, og I ved, at den er der her. Der er et opholdsrum med fjernsynsstue, eller hvad man skal kalde det, og hvor man kan sidde og hygge sig om aftenen i de kolde aftener. Frem, der er ikke så meget at se derinde lige nu, men der er sauna, som man kan få tændt, hvis det er, at man har lyst til det. Man skal minimum være 2. Og så ellers så er der også, bad- og toiletforhold heroppe, på samme måde som der var mere nede på selve pladsen og fungerer på efter samme principper her. Og der er selvfølgelig også et køkken, hvor man kan stå og tilberede sin mad. Hvis vi så drejer rundt her, så kan I se, der er også en hel del hytter. Der ligger både hytter lige her, og så, som I så det over ved, hvor man kunne lade sin bil, der er også hytter. Og når man kigger heroppe fra, dem der lige ligger ud til her, de har jo simpelthen også bare den mest vidunderlige udsigt ud over fjorden her og ud over selve campingpladsen. Hvis vi så drejer 180 grader rundt og går op til det hus, der ligger heroppe på toppen, så er det et aktivitetshus. Og for ikke jeg skal komme til at lyde som en helt blæsebæl ved at gå op ad alle de der trapper, så stopper jeg lige her. Her udenfor, der er petankbane, og så er der ellers en terrasse heroppe, hvor man kan sidde og nyde udsigten og det gode vejr. Jeg er nu kommet helt op på terrassen her,
Og jeg kunne da lige smække mig en af stolene. Og så kan man jo bare sætte sig her og nyde den fantastiske udsigt. På oversiden af bygningen, der kan man spille golf. Og det fortsætter ned på den anden side her. Den parkeringsplads, der var overfor, det hører også til her. Det er til gæsteparkeringen. Og vi prøver lige at gå indenfor og kigge en gang. Hej! Og her der er lidt køkken, der er legerum her. Toiletter. Og så er der herinde, der er bordtennis. Og bordfodbold. Og mens børnene sidder her og spiller, jamen så kan man jo så som forældre lige sætte sig herop, eller hvem man nu har lyst til, også bare sætte sig herop og kigge ud over fjorden. Og jeg er for øvrigt over på den anden side derovre, der bag parkeringspladsen, der er sådan noget frisbee, hvor man skal kaste ned i kurven. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Så man kan sige, at der er mange muligheder for underholdning her, som jeg synes er super lækkert. Og en anden ting, jeg også rigtig godt kan lide ved den her plads, og det er nok sådan delte meninger om det, men det er det her med, at det ikke er så lige parceller det hele her. Så hvis vi nu kigger ned over, man kan se, at campingvognene, de står sådan lidt på kryds og tværs, sådan at alle i et eller andet omfang nærmest har sundkig i hvert fald, hvilket man jo absolut ikke ville have, hvis der var små parceller med hække op omkring det hele. Det tror jeg sådan slutter nogenlunde min lille rundvisning her af Lærkelunden Camping. Klart anbefalelsesværdig, og det er helt sikkert ikke sidste gang, at vi er her. Så tak fordi I kiggede med. Det kan være, at vi ses en anden gang, eller måske herude. Kan I have en god dag. Hej.